Noget af det, der altid blev fortalt om min mormor, er, at hun studerede jura, og at hun under krigen i 40'erne var aktiv i modstandsbevægelsen ved at cykle rundt med et af deres blade i København. Det har ofte fået mig til at tænke på, at hun måske var mest lykkelig under krigen. At under de omstændigheder, hvor en normal hverdag var suspenderet, kunne hun tillade sig noget, hun måske ellers ikke kunne tillade sig. Der var en frihed i den manglende normalitet. Det er Hanne, som starter fortællingen om min mor. Det er min mor, der taler. Jeg har bedt hende om at fortælle min mormors historie. Jeg har bedt hende om at sende en lydbesked hver dag i maj måned, som fortæller lidt mere om min mormor. Hun blev født i 1917. Hun var enebarn, og min mormor, altså din oldemor, var født i 1899. Det vil sige, at hun var lige fyldt 18, da hun fik mormor. Min mor har arbejdet som psykiater hele sit arbejdsliv, og er derfor vant til at diktere. Det var derfor, jeg valgte at spørge hende, om hun ville diktere min mormors historie. Min mor beskrev sin mor som en ukuelig optimist, der faktisk altid var i godt humør. Hun var også i godt humør, da hun som 40-årig fik brystcancer, som hun døde af, da hun var 48. Og det gør hun faktisk i 48-49, så jeg har jo aldrig mødt hende. Jeg levede samtidig med min mormor, men på en måde kom jeg aldrig rigtig til at kende hende, for de sidste mange år af hendes liv var hun blind, næsten døv, havde svært ved at gå og var gradvist mere og mere dement. Vi var i gang med at tale om min mors baggrund. Forældrenes ægteskab var meget lidt lykkeligt. Min morfar må det jo være, men jeg har aldrig kaldt ham sådan, for jeg har ikke kendt ham. Han skulle angiveligt have været voldsomt humørsvingende og udskældende og også have perioder, hvor han sådan blev selvmordstruende og gik hjemmefra, og min mor blev sendt ud for at prøve at finde ham. Jeg blev ved med at spørge min mor, om hun havde breve fra min mormor. Dokumenter, der kunne fortælle noget om hende. Tøj eller andre objekter. Der er ikke noget om min mormor ud over nogle ganske få ting. Selv ikke hendes journal for de sidste år af hendes liv. Den er blevet immakuleret af sygehusvæsenet af sikkerhedsmæssige årsager, forklarede min mor mig. Jeg ved, at det rigtig mange gange har været diskuteret, om de skulle skilles, og det blev de ikke. Sikkert af mange grunde, men også fordi min morfar altid troede min mormor med, at hvis de blev skilt, ville han beholde min mor, og hun ville ingen rettigheder have i forhold til hende. Og sådan var det dengang. Og det har faktisk det fik stor betydning for
mormors valg af studie. Når min mor fortæller min mormors historie, er det første gang, jeg hører den. Vi har ikke talt om min mormor. Vi har altid talt om min morfar. Mormor havde jo et frygteligt overbid. Så skulle hun have rettet tænder. Det må man åbenbart være startet på dengang. Og det var hun vældig ked af, ikke blev til noget, og det gjorde det ikke, fordi de så kom ind i en periode, hvor de skulle skilles, og så var der ikke penge til det. Jeg tror ikke, at det har været enormt morsomt at være min mor i det der cirkus. Jeg ved i hvert fald, at hun blev boende hjemme, fordi min mormor fik brystcancer, og hun kunne ikke flytte, før hun var død, så min mor er jo de der par 30, før hun flytter hjemmefra. Da jeg selv blev mor, blev det tydeligt, at jeg var blevet mor i samme alder, som min mormor var blevet mor til sine 2 børn. Vi har begge fået 2 børn i en forholdsvis sen alder. Det fik mig til at tænke over, hvem den kvinde var, som jeg altid havde kaldt mormor. Min mormor blev syg første gang, da hun var cirka 40. Det kom til at spille en enorm rolle for min mor på den måde, at hun mente, at vi alle var dømt til at få brystcancer og ville få det, og at vi alle ville dø unge. Og det var noget, hun jævnligt fortalte mig under min opvækst. Det holdt ikke helt, altså hun blev jo lige knap 95. Men det har spillet en kæmpe rolle for hende. Når jeg forsøger at sætte de små fragmenter, jeg har, sammen til en fortælling, så gør jeg det velvidende også, at jeg på ingen måde kommer til at kunne fortælle fyldestgørende om min mormor. Min mormors historie er ikke blevet fortalt og ikke blevet bevaret.